Jamen, en kunde er jo en, der træffer en beslutning, og den beslutning træffer den kunde, fordi den kunde vil selskabe værdi. Og hvis vi skal forstå en kunde, så skal vi vide, hvem er kunden, så den overordnede, hvad for et forhold har den kunde til os. Hvad tænker kunden? Hvad for en type kunde er det egentlig? Hvorfor træffer den de beslutninger, den nu træffer? Hvad laver kunden? Hvilken rolle har den? Hvordan bruger de det, hvad de gerne vil bruge hos os? Og hvor er kunden egentlig hen? Altså på hvilken scene? Så hvis man skal kende en kunde, så plejer jeg jo at sige, det er kundegruppe, kundetype, kunderolle og kundescene. De fire ting, så har man styr på sine kunder.